Hvad får jeg byllerne af? Hvad kan jeg gøre ved det? Smitter det? Er det noget, som jeg giver videre til mine børn? Det er alle sammen spørgsmål, jeg plejer at få jævnligt, når jeg behandler patienter med sygdommen hidrosalinitis suppurativa her på Region Sjællands Universitetshospital i Roskilde. Mit navn er Gregor Jemak. Jeg er professor i dermatologi og har arbejdet med sygdommen i mange år. I løbet af de seneste år er der kommet mere og mere forskning omkring sygdommen HS. Det betyder, at der er ved at udvikle sig en række nye behandlingsmuligheder, en række nye behandlingstilbud, og vi ved bedre, hvilke behandlinger, der virker bedst for patienterne. Derfor har Patientforeningen HS Danmark lavet et hæfte, som skal understrege og fremhæve den sidste nye viden på emne på området og give svar på nogle af de mange spørgsmål, som patienterne sidder tilbage med. Derfor håber vi inderligt, at I vil læse hæftet grundigt og tage den viden, der deles i hæftet, til jer, sådan så I får det bedre med jeres sygdom.